Jamen, jeg vil gerne byde velkommen til. Byvandringen her, den hedder 1864, set fra Aabenraa-Appenrade. Og det bliver en byvandring, hvor vi både ser krigen med tysksindede Aabenraa-øjne og dansksindede Aabenraa-øjne. Og jeg er af baggrund grænselandshistoriker, det vil sige, at jeg ved rigtig meget om det gamle Slesvig, hvordan det var skruet sammen, og dramatiske perioder i den slesvigske historie. Men det er ikke bare sådan en akademisk ting, det er også, at jeg har mine tipoldefader, oldefader, bedsteforældre her i Aabenraa, som var henholdsvis dansksindede og tysksindede. Og det giver, kan man sige, en særlig kærlighed til stoffet, og en særlig troskab over for stoffet. Og det er nogle af de tanker, jeg gerne vil give videre. Når I kommer ned ved Aabenraa Bibliotek her i dag, i gamle dage Sønderjyske Landsbibliotek, der sidder Frederik Fischer der. Jeg ved, i 1838, der kunne han berette om, at det nærmest var umuligt at opdrive en bog på dansk i Aabenraa. Det siger noget om åndslivet i Aabenraa, hvordan det var inden Treårskrigen. Og det er lidt der, vi skal have fat for at forstå, hvad der gik forud for 1864. I 1840'erne, der var det sidste holstenske parti det dominerende i Aabenraa. Og til standerforsamlingen, det var også en Slesvig-Holstener, en ledende Slesvig-Holstener, man sendte som byens repræsentant. I 1848, hvor man har opstanden og Slesvig-Holstenerne, der gør opstand, der anerkender byens borgmester, som hedder Schau, og byrådet straks den provisoriske Slesvig-Holstenske regering. Efter Treårskrigen, der har vi så et opgør med den magtelite, og man får indsat en ny borgmester, som hedder Lund. Og i det hele taget er tiden mellem de sidste krige vigtig for at få funderet og få fodfæste med den danske kultur i Aabenraa, som på mange måder stod svagt inden Treårskrigen. Det vil sige, at dansk blev nu dominerende sprog i skolerne. Lund, han bliver første mand i Dansk Læseselskab, som var startet inden Treårskrigen. Og indtil Treårskrigen, der havde tysk scenekunst været enerådende. Nu kommer der også danske stykker til Aabenraa. Og de tyske foreninger, dem hører man mindre om. Man hører kun Concordia. De havde indført en forbudt tysk sangbog, og det hører man om. Bürgerverein, som var den tyske kulturforening, var syvnet helt hen. Navnet Aabenraa, nu har jeg skrevet Aabenraa-Appenrade, og mange har måske, specielt folk, der kommer udefra, den forestilling, at Appenrade-navnet, det var nok noget, der kom fra sådan fremmedherredømmet 1864 og 1920. Men Appenrade-navnet, allerede fra 1500-tallet, var det byens officielle navn, og det blev først Aabenraa i 1858, altså mellem de slesvigske krige, og dermed kun i 6 år, indtil vi frem til 64, hvor billedet igen vender. Det synes jeg er nogle vigtige forforståelser at have. Der sker jo det efter Treårskrigen, at man må ikke knytte Slesvig tættere til Danmark, end man knytter Holsten til Danmark. Og Danmark er jo kun kongeriget i Danmark og går kun til kongeåen. Og der er så problematikken, at vi kan ikke få indført en forfatning for hertugdømmerne. Det vælger man så at gøre i november 1863, hvor man laver en fælles forfatning for kongeriget Danmark og Slesvig. Det protesterer det tyske forbund imod, og dermed begynder vi at have optræk til krigen i 1864. Det tyske forbund, hvem var det nu, det var? Det er faktisk 38 tyske fyrstestater og bystater, herunder også Holsten og Lauenborg, som er en del af det danske monarki. Og dermed er den danske konge også tysk fyrste i den sammenhæng. Det er jo egentlig kompliceret. Og vi har det jo med, fordi vi er rundet af den nationalstat, som vi har haft som den trygge ramme siden den 20 i hvert fald, at vi ligesom skal få de begreber brudt op. Østrig var fast formand for det tyske forbund, og den anden stærke part i det tyske forbund var Preussen. Så nu er vi altså lige tæt på årsskiftet til 64, nemlig juleaften 1863. Der er det tropper fra Hannover og Lauenborg, og de trækker ind i Holsten og Lauenborg og besætter begge hertugdømmerne uden at der løsnes et skud, og der kan man sige, de
De danske tropper, som er stationeret i de to hertugdømmer, de trækker sig tilbage uden episoder. Nu er det så overskiftet til 1864, og jeg vil prøve sådan, at vi ledes igennem året, og også om, hvordan at, målet med krigen flytter sig undervejs. 16. januar, der kræver Østrig og Preussen, at Danmark trækker novemberforfatningen tilbage inden for 2 dage. Det gør de ikke. 31. januar, så erklærer Østrig og Preussen, at de vil besætte Slesvig, og næste dag, den 1. februar, der fortsætter de ind i Slesvig over Ejderen. Nu er det ikke længere den tyske forbund og Danmark, der er i dialog. Nu er det Østrig-Preussen mod det danske monarki. Og faktisk er Danmark ret forventningsfuld. De har en forestilling om, jamen vi vandt jo 3-årskrigen, og i sidste ende skulle det gå galt politisk magtmæssigt, jamen så hjælper stormagterne nok Danmark. Så man var rimelig fortrøstningsfuld. Og man kan se, der nytårsaften, jamen der skøjtes ned på kilen, og folk er egentlig har en hverdag, som hvor krigen endnu er meget langt væk. Så lad os bevæge os ind i året 1864. Nu er vi altså kommet faktisk til 1. februar. De preussiske og østrigske styrker har passeret Ejderen, og Danmark venter lidt, eller kan man sige, her er stemningen fortrøstningsfuld stadigvæk. Vi bevæger os ud i solen og håber, at vi kan finde skygge undervejs. Lad os begive os på vandring. Købmandsgården her i baggrunden, det er min oldefars gamle købmandsgård, I.A. Smith, og min oldefar. Men han er født i 1862, så han var ikke sådan en, der tog beslutninger i 1862. Men det kunne hans farfar have gjort. Nu har vi et stemningsskift. Deroppe var stemningen stadig fortrøstningsfuld. Natten mellem 5. og 6. februar, der trækker 40.000 danske soldater sig tilbage fra Dannevirke. Og den nyhed når jo også Åbenrå, og de dansksindede er nedtrykte og føler sig i den grad svigtet. Og det siger jeg altså her med min dansksindede oldefars købmandsgård i baggrunden. De trækker sig først tilbage til Flensborg, og derfra videre mod henholdsvis Dybbel. Og det er 26.000, der trækker sig mod Dybbel, og 14.000 af de danske soldater trækker videre op mod Fredericia. Og det er dem, man dagen efter, allerede sådan den 8. og 9. februar, ser i retræte uden om byen. Man bygger en retrætevej for den hurtigt anlagt uden om byen, så de her store mængder soldater kan trække mod nord. Fra Flensborg, der lyder så allerede den preussiske øverste civile person, som hedder Zedlitz. Han siger, at nu har besættelsen har det følge, at hertugdømmerne suspenderer den danske konges regeringsmyndighed. Og det er den udmelding, man har hørt. Nu afventer man, at de preussiske og østrigske styrker når frem. Man har altså indtil videre kun de danske soldater, der i hastig fart søger mod nord, andre søger mod Dybbel. 10. februar kl. 10, der er der 3 preussiske dragoner, som med spændte pistoler rider igennem hovedgaden her i Åbenrå. Nu ved man, at nu er de nået frem. Den første, kan man sige, nu begynder så de tysksindede borgere fra Åbenrå at træde frem og komme frem. Jørgen Allmann, han havde været rådmand indtil magtskiftet i 1850, altså indtil 3-årskrigen. Og han er den første, der hænger det 60-stribede Slesvig-Holstenske flag ud fra sit hus. Det er helt sjovt, for han var fader til min tiboldefar, som var blevet født i 1830. Men det er sådan sjovt nok, når man har sine rødder i det, at man ligesom kan genkende personerne og har dem sådan i nogle mere upolitiske sammenhænge. Det giver også sådan en styrke af, at familierne her lever jo tæt sammen. Og det er netop, kan man sige, Åbenrås kendetegn også i dag, at vi kender alle hinanden på den måde. Byens håndværkersvende, de var også i høj grad tyskende, og de drager igennem byen under afsøgelse af Slesvig-Holstein Merumslungen, der ligesom er Slesvig-Holstens nationalsang.
Den blev øvrigt sunget her i forbindelse med 150 års jubilæet også nede ved Sankelmark og ja, Oversø, hvis jeg tager Sankelmark. Så den bruges stadig i dag. Jeg synes, det er sjovt i øvrigt, det slesvig-holstenske flag første gang det blev vist overhovedet, det var her i Aabenraa til Admirater Folksfest i 1843. Så på den måde er der i høj grad slesvig-holstensk kulturgods her i Aabenraa. Også deres slagord, som de brugte i 1848, op evig ungedelt. Det var en Aabenraaer, der havde opfundet det, som hed Neuber. A.V. Neuber. Jeg ved godt, at det går tilbage til 1460 og Ribe-privilegierne om, at Slesvig og Holsten skulle være op evig ungedelt. Men det var ham, der formede det som slagord, som man brugte under opstanden i 1848. Der er nu et større preussisk kavaleri, som når byen, men det tager videre. Det er sådan set, hvad der sker den første dag her, 10. februar, som jo selvfølgelig er en vigtig dag i en anden sammenhæng her i det sønderjyske. Dagen efter, den 11., der når der et par bataljoner frem, og de bliver indkvarteret ved hjælp af en hjemmetysk kommission, der er trådt sammen, komité. Og kl. 14 denne dag, der samles en stor forsamling nede på Søndertorv. Og lad os høre, hvad der sker nede på Søndertorv. Nu fik vi vendt lidt slagordene fra 1848 med op evig ungedelt. Og inden 1848, i 1840'erne, der havde man sat en statue her, det tysk orienterede, kan man sige, magtelite dengang, en statue af Christian den Første, som i 1460 havde, han var i forvejen konge i Danmark, 1460 så blev han så også valgt af ridderskabet af Slesvig Holsten til hertug i Slesvig og greve af Holsten. Det fik man sat op, men den blev fjernet efter Treårskrigen. Men nu har de hjemmetyske igen på den måde følelse af, at de kan komme frem med de synspunkter. Og her på Søndertorv 11. februar kl. 14, der samles 150 Slesvig Holsten-sindede aabenraaere og proklamerer, det er købmand Johan Jacobsen. Jeg ved ikke, i gamle dage var der en Bags Jacobsen. Jeg ved ikke, om han var holdt til her. Jeg ved ikke rigtigt, om det er slægtmæssigt forbundet. Men i hvert fald kan jeg da huske det fra min barndom. Men købmand Johan Jacobsen, han proklamerer Unser Friedrich der Achte. Og han er jo Augustenborg-hertug. Hele hans titel er Hertugen af Slesvig, Holsten, Sønderborg og Augustenborg. Og han bliver nu set som den samlende skikkelse for et selvstændigt Slesvig Holsten. Og der er musikkorps, der spiller, og faktisk lader man fra preussisk side det ske her, inden han afskrevet som en potentiel hertug for Slesvig Holsten, men det lader alligevel episoden her passere, og han bliver også hyldet i flere af byerne i Sydslesvig. Blandt dansindede her i Slesvig er hertug af Augustenborg i midlertid forhat og uønsket. Det fortælles, at en gammel hjemmetysk foranværende senator fra tiden 1850 sad op her i et vindue og nikkede som en gammel kinesisk nikkedukke. Så nu så følte han ligesom, at nu kom tiden tilbage igen. De synger så nogen danket alle godt og bevæger sig herefter i procession op til Stortorv. Byens borgmester hed Lund, det nævnte jeg tidligere, og han boede herovre i det store gule hus. Der kommer vi hen senere. I kan se kanten af det. Det store gule hus, som han fik bygget i 1853. Der skulle være dele, der går længere tilbage, så det var i virkeligheden kun en restaurering. Men der kommer vi til senere. Han kunne muligvis have fulgt med i optoget her fra sit vindue. Lad os høre fortællingen videre, for nu 150 demonstranter bevæger sig nu op mod Stortorv, hvor vi kom fra. Lad os føre fortællingen videre. Vi er ikke 150, men vi er en god lille flok. De kommer op til Stortorv her,
Og en preussisk officer sender hele banden hjem igen, nok til deres store skuffelse. Amtmanden Helsen, som var dansk, han var fortørnet over, at der på den måde var en selvbestaltet hjemmetysk komité, der havde taget imod og havde arrangeret demonstrationen. Og der blev holdt et møde her i op på rådhuset, og der får man den besked, at indtil videre så fortsætter alle danske embedsmænd i deres stillinger. Men de skal aflægge sig de danske uniformer og betjene sig af det tyske sprog. Så det er en melding, man får her fra starten af, at det er situationen nu, hvor krigen hersker. Vi er klar til næste fortælling. Vi kan også tage, vi kan godt tage den lille her, fordi vi ved jo, at rådhuset ligger deroppe. Og nu fortalte jeg, at alle skulle betjene sig af tysk. Det galt også, at den officielle opråber, eller som skulle officielt, den hedder offentlige udråber. Og problemet var, at han kunne ikke et ord tysk. Og det var derfor komplet umuligt at forstå, hvad han sagde. Og spurgte man ham, så svarede han blot, ja, spekulæge nu så møg, som er spekulæge. Så vil de se, om I kan få navn uart, for jeg har et kunne. Så det var ikke alle, der var så tosproget endnu i det gamle Slesvig. Lad os begive os videre. Vi kan fortælle, at vi kan ikke tage Rådhusgade. Den var ikke bygget endnu. Det skal i 1870, så vi drejer lidt inden. Allerede her fra midten af februar, vi fortalte om, hvordan at den tyske kulturforening mellem de slesvigske krige var meget passiv, men nu genopstår den og hedder Bürgerverein, og de holder deres møder oppe ved Hotel de Rudebeck, og det er Stær, som er hotelejer der, og det er der, hvor i dag Hotel Royal ligger, det er der sikkert mange, der kender, oppe ved Nørretorv. Og en af de centrale ting, de kræver, det er altså at få de danske embedsmænd afsat, og en del af de gamle fra før 1848 genindsat. Bestyrelsen sidder blandt andet Johan Jacobsen. Kan I huske, hvor han var, hvor vi mødte ham hen første gang? Det var ham, der proklamerede Friedrich der 8. nede på Søndertorv. Han sidder altså nu i bestyrelsen for Bürgerverein, som holder møder oppe, hvor Royal i dag ligger. Men den preussiske bykommandant er ikke interesseret i og puste til modsætninger mellem dansk og tysk i Åbenrå. Og det irriterer selvfølgelig hjemmetyskerne. De håbede, at nu havde de, kan man sige, fuld rygdækning for krav. De får en indsamling sat i værk, de hjemmetyske, og får 170 underskrifter på, at de danske embedsmænd skal fjernes, og dem afleverer de hos Zetlitz i Flensborg. Omvendt, de danske kan man sige. Det ledende danske, det er blandt andet Martin Barnsen, som er også indvalgt til den slesvigske standerforsamling. De sender en moddeputation frem, og en af dem, der er med i den danske deputation, det er Junggren, som boede her. Og det er spændende den her tid, hvordan at magtforholdene ændrer sig. I 1848, der var Junggren, som er født i 27, godt, jeg tog den nemlig på hukommelsen. Der var en ung mand, og han skulle indkaldes til den slesvigske holstenske hær, her fra Åbenrå. Det kan man sige, forudsagde borgmesteren, sagde han, det var den linje, man burde følge, og han flygtede så til kongeriget Danmark, nord for Kongeåen. Det er lidt tankevækkende, nu er vi lidt omvendt, fordi nu er vi nået frem sådan til 22. februar, og i Dybbel, der er der allerede begyndt at være fortræfninger i terrænet foran Dybbel. Og den 22. februar for eksempel, der er der 382 mand, som mistes, men 242 af dem er usårede fanger, og 85 af disse er sandsynligvis deserterede slesvigere. Så der er altså, kan man sige, tyskfølende slesvigere, som ikke ønsker at være kæmpende i 1864-krigen. Det er spændende nogle gange at bryde fronterne op til, at
befolkningen hernede var sammensat i deres, kan man sige, orienteringer, og gør, at tingene faktisk er ret kompliceret, og afhængigt af også, hvem der lidt har overmagten over det gamle slesvigske område. Men de danske sender altså også en deputation til Flensborg, til Zetlitz, og han siger, jamen I skal også, ja, altså han vil have, fordi de siger, altså han beder i hvert fald om, at de får en skriftlig redegørelse om, hvordan situationen er i Aabenraa. Og så får han, de er sendt til at samle 495 områdeunderskrifter med på ønsket om at beholde byens danske embedsmænd. Og det er altså 2,5 gange så mange, som havde ønsket dem fjernet. Så det siger lidt om magtforholdene, at det kan godt være, at mange ledende var tysk orienteret, men mængdemæssigt, så var de dansk sendede flest. Siden at de tyske tropper kom til byen, og nu er vi altså en måned henne, der har byen været besat af vekslende preussiske og østrigske styrker, og de lokale de har opdaget, at de to parter de kan ikke udstå hinanden. Til tider så er der ret store tropper, mængder af tropper, der er indkvarteret i byen, og det kræver meget både pladsmæssigt og økonomisk for borgerne. Største er nøden i de familier, hvor faren er soldat, men her træder frivillige indsamlingskomiteer til, og det er både fra dansk og tysk side, hvor der er damekomiteer, der arbejder sammen med indsamling og fremstilling af uldtøj til soldaterne og hjælp til de 500 sårede, som kan rummes på de i byen indrettede nødlasseretter på skolerne og i Günteruths stiftelse. Det er tankevækkende, der er ikke alvorlige episoder mellem befolkningen og de fremmede tropper. Ja, selv i dansindede hjem, der får børnene lov til at hygge sig med den indkvarterede onkel Hauptmann. Et oplevende element i den triste tid er de mange militærorkester, hvor især de østrigske er populære. Så der er alt en ret fredelig civil tilstand. Mange indkvarteret allerede. 500 pladser er der plads til. Lasaretpladser er der nu på skolerne. Herunder også Günteruths stiftelse op i Nygade. Vi er klar til lidt længere. Den 18. marts der får byen en ny kommandant, og han støtter byens tyskindede. Han hedder Dragon Rittmeister von Heiduk. Og det betyder nu, at de slesvigholstenssindede ikke længere lægger bånd på sig, og de fejrer højlydt den preussiske konges fødselsdag den 22. marts, kong Wilhelm af Preussen, og også af Hebungstag, det er altså i 1848, 24. marts, hvor slesvigholstenerne rejste sig. Den markerer man også nu som en national mærkedag. Der er vi nu kommet til i midten af marts. Næste fortælling, der skal vi ned af Gillegade gang. Så går vi væk fra en af danskhedens bannerfører, Junggren, som også stiftede Sprogforeningen senere, efter 1864, det er 1880, som jo var med til at holde den danske kultur oppe helt frem til 1920. Jeg synes, det er fantastisk her i vores fortælling om 1864, at vi kan stå ved det her stilæs, som minder os om, at man er ved at opføre et dansk-tysk mediehus, som både er for Danmark og Slesviger og for Jyske Vestkysten. Og det er jo fordi det her med at gøre, hvad jeg netop nu også vil fortælle, nemlig 28. marts 1864, der blev den danske avis Freja belagt med censur. Og der besluttede udgiverne at indstille avisen indtil videre. 28. marts 1864. Byens tyske avis, den var allerede ophørt efter treårskrigen. Så det betyder, at nu vi går ind i de afgørende måneder, så har byen ikke en avis, hverken en dansksindet eller en tysksindet. Og den tyske havde altså været indstillet i tiden mellem de slesvigske krige, Admiral Nachrichten og så vi når nu, vi har også mærket, at vi kommer tættere på det store slag, slaget ved Dybbøl. Fordi store transporter af både går gennem byen, og det kan vi næsten fornemme her, når vi står ved havnen. Jeg har også tænkt det nemlig, at der er noget under opsejling. Man får også at vide, at ud over de 500 pladser, lasaretpladser, man har i byen,
der skal man bruge for yderligere 750. Så 1250 lazaretpladser har byen her nu, i, hvor vi går med ind i april måned 1864. Samtidig så forsøger ikke mindst England at få en fredskonference i gang. Og 6. april, der afrejser den danske delegation mod London. På det tidspunkt, der har allerede Østrig og Preussen i midlertid meldt ud, at de kommer ikke så tidligt. De afventer, og man kan ligesom fornemme, at de vil have slaget ved Dybbøl overstået først. Det giver dem en langt stærkere position, når der skal indgås en våbenhvile i hvert fald. Nu har vi ikke nogen områdevis at meddele os noget, men den danske avis Fædrelandet fra København, de er klar over den 7. april, at fordi officielt så handler det for Preussen om, at de vil besætte Slesvig og tvinge Danmark til at opgive novemberforfatningen. Men de er ikke i tvivl om, at det for Preussen handler om, at på os på sigt og indlemme Slesvig i det preussiske område. Og det melder de også ud her 7. april. Så selvom officielt hedder det stadigvæk, det handler om at besætte Slesvig, så er der stemmer frem, der siger, for Preussen handler det om at indlemme områder i Preussen på sigt. Men jeg synes, det er tankevækkende, at man kan fornemme, hvordan ting er i bevægelse mellem dansk og tysk, og at vi ikke som mellem i Treårskrigen var det den tyske avis, der var lagt stille. Nu er det på mange måder den danske avis, i 1864, der må indstille sin skrivevirksomhed. Og så har vi her, hvor det ikke sker på bekostning af hinanden, men at de faktisk skal sidde i samme hus. Det synes jeg er en god ledetråd op til nutiden at fornemme den udvikling. Vi skal begive os videre. Slaget ved Dybbøl er endnu ikke fundet sted. Vi er sådan ved 7. april, og vi kan mærke bådene i havnen, at noget er under opsejling. Næste fortællested bliver Lunds borgmesterbolig. Der begiver vi os hen. Vi fik et lille peg hernede tidligere. Boligen her er borgmester Lunds borgmesterbolig. Med det fine tårn, der blev opført 1853. Både Lund og herredsfoged Blume blev arresteret 8. april 64. Så fik de 8 dages husarrest. Så der har Lund siddet herinde. Og derefter blev de ført med militær bevogtning til Flensborg, hvor de blev fængslet. Så det er lige, kan man sige, slaget inden, altså den 17. Der blev de ført til Flensborg og sat i fængsel, og der blev valgt en ny borgmester for Aabenraa, som hed Johan Riccardi. Som i øvrigt var en ganske moderat mand, som de danske ingenting havde udsat på bagefter. Han var kun en overgangsfigur resten af krigen, Johan Riccardi. Men nu nærmer vi os slaget ved Dybbøl, og et vidnesbyrd om det finder vi nede i Slotsgade. Ikke noget i form af nogle kanonkugler, men en anden mindeplade. Så skal vi høre, hvad der kan fortælles der. Inden vi forlader den smukke bugtning her med Mølleåen, nu har vi vendt navnene Aabenraa og Appenrade, og der var en, der sagde Åbenør. Det var vist det ældste navn, og det er der jo også noget om. Åbenør var landsbyen, der lå op på kirkebakken, og som måske blev brændt ned af venderne i 1100-tallet, uden dog helt at forsvinde.
Det kalder man også nogle gange for gammelopnør. Hernede ved Mølleåen, omkring år 1200, der opstår opnør ved å. Opnør å, eller opnør å. Og det er det, der bliver til købstaden Åbenrå. Så opnør, som navneforlæg, ligger før opnør å, men opnør å er på den måde det ældste navn for købstaden Åbenrå. Men trækker på landsbyen opnør, der lå oppe på kirkebakken. Måske havde den netop sit gadekær, hvor vægterpladsen ligger. I ved måske, at det store gule hus, det havde fink i sin tid. Og det er noget med, der kunne man, der har man fundet ud af, at der var meget fugt og sådan nogle ting, og man tror, at det faktisk skyldes, at det oprindeligt var gadekæret, der havde ligget lige deromkring. Man kan ikke rigtig blive klog på, om der har været en trækirke ved det gamle opnør. Jeg har aldrig fundet rester af den, men man mener ud fra forskellige logiske betragtninger, at der har været en trækirke, som så har ligget op ved Nikolajkirken. Det ligger fjern som fortid i forhold til 1864, som vi nu ved. Vi er nu tæt på slaget ved Dybbel. 17. april, der blev borgmesteren, kan man sige, bragt til Flensborg og fængslet. Ja. Jamen for at følge vores fortælling, slaget ved Dybbel, det står indprægnet i enhver national 18. april 1864. 21. april 1864, der kommer den preussiske konge med familie til landsdelen. Det vil sige tæt ved Gråsten, og blandt andet der på markerne mellem Gråsten og Asbøl, der kan man sige, laver de preussiske soldater 20.000 preussiske soldater laver sejrsparade for den preussiske konge og hans familie, herunder også hans søn, kronprins Friedrich Wilhelm. Og det er den forbindelse, at han har overnattet her. Det er også tankevækkende, at det jo ligesom er byens tysindede krigerforregn, der sætter et minde om deres statsmand, sådan, der har overnattet her i forbindelse med felttoget 1864. At vi på den måde er med til at erindre historien med flere stemmer, det synes jeg er noget, vi bør have øje for. Nu rundede vi ned ved Michael Jebsen. Michael Jebsens plads, og det hed den også indtil 1920, men der blev navnet fjernet. Jeg synes, det er meget vigtigt og meget værdifuldt, at vi for eksempel har en Michael Jebsen plads som en tysksindet borger, vi mindes her i Åbenrå, og på samme måde i Flensborg, I.P. Møller, den danske borgmester efter 45, at han har sin plads lige ved Nørreporten. Det er med til at nuancere vores historieforståelser, at vi har en tostrømmet erindringskultur her i grænselandet. Men her altså, det var ligesom mit mærke for 1864 for slaget ved Dybbel, hvor kronprins Friedrich Wilhelm overnattede i dagene lige omkring slaget. Han nåede faktisk kun 88 dage, nåede han at blive kejser af Tyskland, af det tyske kejserrige. Så kommer jo, vi kender kejser Wilhelm, og jeg synes, nu har vi biler parkerende alle vegne. Det er så den næste kejser, som er kejser helt frem til 1918, første verdenskrigs afslutning. Han sagde blandt andet omkring århundredeskiftet, i glaube an das Pferd, das Auto ist eine vorübergehende Erscheinung. At jeg tror på hesten, bilen er et forbigående fænomen. Og når man tænker på den lange, lange sejrsrække i historien, hesten har bestået, og man ser de her brudkasser, der kører omkring århundredeskiftet, så kan man godt forstå hans klare udmelding, at den var der ingen fremtid i. Men nu er vi nået så langt hen. Vi snakkede om, at fredskonferencen den var blevet udskudt, men nu, den 25. april, der indledes London-konferencen, som varer i 2 måneder. Vi er klar til næste fortælling, fordi efter fredskonferencen bliver det preussiske hovedkvarter flyttet til Åbenrå. Hvor må det have ligget henne? Det ved ikke nogen, der ved. Lad os begive os derhen. Jeg skal nok føre an.
Inden vi kommer så langt til, hvad der skete herinde, så må vi lige hvile lidt ved fredskonferencen, som vi fik begyndt nede i Slotsgade, og som var 2 måneder. I løbet af fredskonferencen, der fremsætter Preussen flere delingsforslag af Slesvig. Et af dem går her ved Åbenrå, og et andet, som er under hånden, ligner i meget høj grad den grænse, vi endte med at få i 1920. Helt frem til 12. september, der har preusserne hovedkvarter her, og ikke mindst prins Friedrich Karl, som her ved broen på Mærkenen, der har han til huse. En ting, vi glemte, mens der stadigvæk var forhandlinger, det var, at man både fra hjemmetysk side og fra et hjemmetysk med i Åbenrå, og også en dansk adresse, sender, kan man sige, forsøger at give deres mening om hvad man ønsker som udgang på slaget i krigen. Det giver man udtryk for. Altså, man har 2 deporterede fra hjemmetysk side, der tager til Berlin og forsøger at gøre sine meninger gældende. Og også fra dansk side sender man en adresse. Stadigvæk er der ikke slut nogen fred efter krigen. Der er bare ikke længere på den måde krig. Men lad os høre om det sidste kapitel, som finder sted i starten af september. Og der skal vi hen til et fangehul inde ved Rådhuset. Lad os høre om det. Næste kapitel venter. Nu er vi nået frem til september, og stadigvæk foregår der i hvert fald formelt set forhandlinger i Wien om, hvilken fredstraktat man kan lave efter krigen. Her i Åbenrå, der cirkulerer der blandt dansksindede i starten af september en adresse, der blandt andet indeholder de selvbevidste ord, og de er værd at bide mærke i. Adressen lyder: Vi tør vidne for alverden, at det er det almindelige ønske i Nordslesvig at kunne blive ved at leve i forbindelse med Danmark. Ja, vi modtager hellere en deling af Slesvig efter nationalitetsprincippet, end vi ønsker at følge Holsten til Tyskland og derved danne et Slesvig-Holsten. For at opspore bagmændene, så lader byens nye borgmester, som hedder advokat Godburgsen, han lader Martin Barnsen arrestere og indsætte i 20-hullet på Rådhuset. En behandling, som efter datidens målestok blev betragtet som nedværdigende. Barnsen er der blevet den førende meningsdanner blandt de danske. Tidligere havde det også været Frederik Fischer. Men Barnsen, han bærer ydmygelsen, og da han efter 8 dage i fængsel den 17. september blev løsladt, så har man vundet tid nok til at få adressen afleveret. At det er det mærke, man ligesom sætter om ønsket fra Åbenrå. Allerede 26. maj, der havde man fået gang i den tysksprogede og tysksendede avis, Amrater Nachrichten her i Åbenrå. Men byens nye magistrater, vi husker, at der var kommet også tyskorienterede embedsmænd ind, de holdt på, at den danske avis Freja ikke må udkomme. Men byens danske apoteker, der hedder Vorso, han udnytter den preussiske bykommandant, som nu hedder von Kron, der har været sådan forskellige i løbet af 1864, at han har et negativt forhold til redaktøren af byens tyske avis. Og ved at bruge den modsætningsforhold, så får han lov til, at Freja igen begynder at udkomme, og det sker fra 4. oktober 1864. Så nu har byen altså igen en dansksindet og en tyskorienteret presse. Og Barnsen er kommet ud af fangehullet. Han har i øvrigt medunderskrevet fra min tiboldefars hans borgerbrev fra 1860, der er Barnsen også med, som han var jo også stænder, sad i stænderforsamlingen som dansk repræsentant frem til 1864. Det lykkedes dem altså ikke for bystyret at holde den danske avis tavs. Til gengæld så opnår de et andet væsentligt resultat. Under krigen er der ikke sket ændringer inden for skoleforholdene. De er stadigvæk som de var mellem de slesvigske krige. Men ved hjælp af et kup, siger i hvert fald dansksindede, nemlig den 10. oktober, der fik byens borgere pludselig at vide, at de næste morgen skulle møde på Rådhuset og stemme om skolesproget. Den danske ledelse, de blev fuldstændig overrumplet og fik ikke samling på tropperne. Og resultatet af valghandlingen, det bliver, at 412
stemmer for tysk undervisningssprog og 268 for dansk. Ifølge en dansk vurdering, så dækker de 412 tyske, samtlige tysksindede valgberettigede, og det vil sige med husstande højst 1800 personer ud af et folketal på 5449. Det vil sige, at omkring en tredjedel af byens indbyggere var tysksindede i 1864, hvis man altså kan gøre balancen op sådan. 30. oktober, der bliver freden underskrevet i Wien, og Danmark må afgive Slesvig, Holsten og Lauenborg til de sejrende magter i fællesskab. Det er det første omgang sker. Vi skal helt hen til 1. januar 67, før Preussen indlemmer det som en del af som en ny preussisk Slesvig-Holstensk, altså Slesvig-Holsten bliver en provins i Preussen 1. januar 1867. Nu kender vi jo historien, hvordan det forløb, også i 1920. Jeg vil gerne, at vi senere lige slutter oppe, hvor den tysksindede del af min familie ligesom har haft deres samsæde helt fra 1836 og frem til 1849, nemlig op ved Nikolajkirken. Men min mormor og morfar, da de giftede sig i 20'erne, så ved jeg, at en mand fra Riese så, hvor kunne du gøre et dres og gifte dig med en tysksindet. Det kunne man ikke i årene efter 1920. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi har sans for, at vi har en kulturel arv, som er tostrømmet og har sine modsigelser på begge sider af grænsen. Nu har jeg været så heldig også at arbejde flere år i Sydslesvig, blandt andet på Jablund Højskole. At man har forståelse for den tostrømmethed, der ligger i vores erindringskultur hernede, og også flerstemmighed, at vi kan bevare os selv. Altså vi kan ville den anden, uden at opgive den anden part. Og med det for øje, jeg vil godt slutte det oppe ved kirkepladsen, så vi ligesom får et tysksindet ben også med i fortællingen. Jeg synes, det er tankevækkende også omkring Slesvig-Holsten, fordi Slesvig-Holsten blev jo ikke Slesvig-Holsten, men det blev det faktisk først efter 2. verdenskrig på engelsk initiativ. Og siden 1957, der har den slesvig-holstenske fane været den officielle delstatsfane, og så er det tankevækkende, at første gang den blev vist, det var her til Omrader Folksfest i 1843. Men lad os slutte fortællingen op på kirkepladsen, så vi både har været forbi oldefars købmandsgård, den dansksindede, og også den tysksindede tipoldefar oppe på kirkepladsen. Er I frisk på det? Nej, men jeg vil gerne slutte her med at lave en lille ende. Nu sagde jeg om min mormor og min morfar her fra Områ, at de så til Dres, min morfar, Dres Schmidt, som altså var barn af I.A. Schmidt, hvor vi startede næsten turen. Hvor sagde jeg, at de blev gift i 20'erne, og han blev gift herinde i Nikolajkirken. Hvor kunne du gå i Dres og gifte dig med en tysksindet? Og hans kone, Abeline Stoltenborg, hun var født herinde, og i 1864 var det min tipoldefar, der havde stedet, som hed Philip Friedrich Stoltenburg. Og hans bror, Hans Jürgen Stoltenburg, han havde huset herover det hvide. Og på den måde fastholde forbindelsen med dramatiske kapitler i vores bys historie. Og så har vi godt at gøre det med begge ører, at jeg er faktisk selv født i, ikke i selve området, men i Joke. Og der står der en stor sten ude ved det kryds, der hedder Kassø. Må se, hvad det hedder. Ej, det er i hvert fald det kryds lige på vej til Jotkær. Og der står der, til minde om genforening 1920, fædres færd, fædres bor, viste altid vej mod nord. Og det er meget besværgende om, at sådan forstår vi vores sønderjyske landsdel. Men lige ved siden af står den gamle landevejsten, og der står Nack Flensburg, Nack Hadersleben, Nack Tondern og Nack Appenrade. Og vi har godt af at fastholde den spændvide i vores omgang med historien, fordi det gør os klogere både på os selv og på den historie, vi er rundet af hernede i det sønderjyske. Så det tror jeg vil være ordene, og jeg er glad for, at I var med både i sol og skygge, og tak for, at I var sådan et godt publikum. Tak for det.